I denne video lærer du, hvordan du blogger på festen.dk. At blogge vil sige, at du skriver en artikel, et såkaldt blogindlæg, som bliver vist på festen.dk. Ved at skrive blogindlæg på festen.dk får du mulighed for at gøre rigtig mange ting. Du kan fortælle om dine produkter, du kan fortælle om dit firma, du kan linke til din hjemmeside eller din markedsplads, du kan give eksempler på, hvad dit firma har lavet eller hvordan dine produkter bliver brugt. Du kan svare på typiske spørgsmål, folk har til dine produkter eller service. Du kan give gode råd, idéer og lignende til folk. Og så videre, og så videre, og så videre. Bare husk, at hvad du skriver skal have noget med fester og højtider at gøre. Det skal siges, at nogle af de mest læste artikler på festen.dk er blogindlæg skrevet af festleverandører som dig. Når du vil oprette et nyt blogindlæg, skal du klikke på Opret nyt blogindlæg. Først skal du lave en attraktiv titel. Husk, at det er titlen, der giver folk lyst til at læse dit blogindlæg. Hvis du ikke kan komme på en god formulering, så prøv at abe efter aviser eller festen.dk's artikler. Tilknyt et billede for at give din artikel et godt look på festen.dk. Det er det lille billede, du ser her. Skriv dernæst kort, hvad dit indlæg handler om. Skriv det på en måde, der præcist forklarer, hvad indholdet er, men så folk også får lyst til at læse indlægget. Igen kan du lade dig inspirere af undertitler fra aviser og festen.dk. Du kan vælge, om indlægget skal gemmes som en klade, eller om det skal udgives nu. Tilføjer du korrekturlæsning, vil dit indlæg blive rettet for fejl, inden det bliver udgivet. Husk, at dette koster et mindre beløb. Du kan vælge, om indlægget skal udgives på vegne af dit firma eller kontaktpersonen for dit firma. Navnet kommer til at kunne ses her. Dit firma vil yderligere få en snippet vist nederst, som matcher den på din markedsplads. Det er den, du kan se her. Nu skal du skrive dit indlæg. Her skal du huske at bruge en masse titler og undertitler. Det gør det lettere for brugere at læse, og det gør det lettere for dig at skrive det. Tilføj også gerne billeder og YouTube-videoer. Festen.dk tilretter automatisk størrelsen på dine billeder, så de ser pæne ud, når de bliver udgivet. Til sidst skal du vælge, hvilken kategori dit blogindlæg tilhører. Mener du, at dit indlæg tilhører flere kategorier, kan du tilføje flere ved at holde kontrolknappen nede og klikke på de relevante kategorier. Inden for hver kategori er der en række forskellige emner. Vælg de emner, der passer mest til dit blogindlæg. Igen kan du tilføje flere emner på samme måde som ved kategorierne. Nu er du færdig og kan klikke på Opret blogindlæg. Har du valgt klade højere oppe, vil indlægget blive gemt som en klade uden at blive udgivet. Dit indlæg kan ikke ses på festen.dk, før det bliver godkendt. Hvis du tror, vi har glemt at godkende dit indlæg, er du velkommen til at skrive en mail til kontakt@festen.dk. God fornøjelse med at blogge på festen.dk.